Hey, feeling good, like I should. When in Turku, walk around the neighborhood. Feeling blessed, never stressed. Godmorgen alle sammen. I dag der skal jeg til London. Jeg er fucking svært. I dag der skal jeg nemlig ud og rejse sammen med Signe, og vi skal til London. Og jeg har glædet mig fucking lang tid. Vi var sådan der planlagt i flere måneder nu. Det er første gang jeg sådan der skal ud og rejse alene. Selvom det er jo ikke alene, det er jo med Signe, ikke? Men stadig sådan der alene, ikke? Jeg er fucking spændt lige nu. Klokken er 6:40, og jeg vender altså lige tilbage, når jeg ikke er så fucking lærlig glad. Så det der sker indtil videre er, at mig og Signe vi er kommet til London. Vi har taget toget til vores hotel. Vores hotel, vores femstjernede hotel. Exactly. Og vi har lige spist noget frokost. Nu er vi på vej til Buckingham Palace. Ikke Buckingham, men Buckingham. Jeg har set mega mange London videoer inden. Så nu ved jeg, at man sådan her udtaler til tingene. Det er ikke engang løgn. Ej, hvor er det pænt det der. Fortæl historien om, hvor britisk du talte til ham der manden. Han spurgte om maden var god, og jeg er rigtig ødmer på mit britisk engelsk, så spurgte han at tale om det hele. Så sagde han, how is the food? Med hans flotte accent, så var sådan her, it's really good. Yeah. Vi er på vej til Buckingham Palace, og så går vi egentlig bare ind i nogle forskellige butikker og sådan noget der. Sirene paraíso, encanto y hechizo. Jeg har aldrig set en større hund i mit liv. Sirene paraíso. Men sidste gang jeg var her, det var i 2017, der var den også under konstruktion. Fuck, jeg er grim. Ja, det var grim. Ad, den smager lidt dårligt. Jeg skal ikke smage på den. Vi har nu dresset op. Og date night. Ja, vi sidder og spise nu. Og der er nogen, der har glemt nogle solbriller her, så Signe skal have dem. Du er lidt oh. Og vi ses. Godmorgen alle sammen. Ja, vi går på Oxford Street lige nu, og vi er på vej ned og finde et sted at spise morgenmad. Vi har to planer for i dag. Vi skal spise morgenmad, og så skal vi til Notting Hill. Ja. Men det vil Signe rigtig gerne. Okay, du er ikke sådan. Jo, jeg er okay. Jeg vil også gerne. I hvert fald det, vi er i gang med lige nu, der er, at vi skal finde et morgenmadsted. Noget sygt er lige sket. Vi har lige spist morgenmad på sådan et rigtigt, virkelig sådan Instagram sted. Det smagte godt, og det var også bare pænt sted. Men det var bare sådan, det kostede 46 pund for os begge to, ikke? Og i går der spiste vi frokost og aften, så for 38 pund. I alt. Det var overhovedet ikke det værd til penge. Nej, det var mit Nu skal vi til Notting Hill. Ja. Kigger så frokost. Vi har nu sat os på pizza express. Skal pizza eller vi skal pasta. Signe ikke sige sjove ting. Så, ej, jeg kan så godt lige dække den der rundt. Har Snapchat lige opdateret? Ad, hvor er det grimt. Ej, føj. Føj? Jeg fik helt chok. Vi skal ned og have noget mad. Vi spiste jo mega sent frokost, og det var ret stor frokost og stor mormor, så vi skal ned og have noget let mad. Lad os få noget mad. Thank you.
blevet lørdag nu, og lige nu så sidder vi i midten af The Seven Dials. Jeg har lige fået købt noget i Outfitters, og Signe har fået købt noget i genbrug. Planen for i dag, det er, at vi skal egentlig bare sådan tulle lidt rundt her i byen, og så senere skal vi til afternoon tea, og vi gør også fucking meget. Nogle kommentar? Vi ses. Lige nu så sidder mig og Signe på et eller andet trappetrin, og jeg har købt en ny sweatshirt. Carhartt, jeg har postet et billede med den på Instagram. Men lige nu så sidder vi egentlig bare og venter på, at vi skal til aften nu 10 om sådan der 45 minutter. Hun har spillet syvkabane hele turen, jeg mener det. What the fuck? Og velkommen til dag 4. Torsdag, fredag, jo, dag lørdag, 4. I dag var sidste fuld dag, og vi havde en lidt voldsom nat i nat. Selv hvorfor at sige det? Olivia, hun var meget sådan, hun snakkede rigtig meget i søvn, og sagde hun rigtig spøjse ting, og jeg ved ikke, det var virkelig, virkelig mærkeligt. Ja, og planen i dag, det er, at vi skal spise frokost på Borough Market. Jeg skal shoppe lidt videre, for jeg føler ikke, jeg har brugt mere penge. Bare så vi ved om søndagen. Det er søndag i dag. Ja, det er ikke så fedt. Nej. Det er virkelig, virkelig spændende det her. Skal vi ikke gå? Det der sker nu, det er, at vi er på vej... Er det ikke ret tidligt, Signe? Jo, vi plejer ikke at spise aftensmad så tidligt. Vi er på vej hen for at finde et sted, hvor vi kan spise aftensmad. Jeg er fucking træt, så det sagt. Og jeg glæder mig til at sove min egen seng, og det gør Signe også. Ja. Godmorgen. Velkommen til den aller sidste dag, eller i dag skal vi faktisk hjem. Vi skal med flyet klokken 8:45. Så ja, vi skal faktisk tjekke ud om sådan der 30 minutter eller sådan, så vi har pakket. Og så skal vi egentlig bare sådan der tulle rundt. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Det første, vi skal i dag, det er, at vi skal have morgenmad, og vi vil gerne finde noget lidt sundere, fordi vi har jo spist rigtig usundt, som I har set. So now we feel gross. Okay, nape spray. Ui. Men det er i hvert fald planen for i dag. Signe har vikset os på en taxa, så nu er vi faktisk biograf. Vi ved ikke, hvad vi skal lave i dag, right. Så vi gider ikke have nogen venner, så nu tager vi biograf. Ja. Nå gutter, nu går turen hjem, og vi er sgu lidt tidlige på den her klokke. Klokken siger 17. Vi skal først flyve klokken 20:45. Ja. Lige nu så sidder vi i Gatwick Expressen på vej til Gatwick Lufthavn. Kan du lige nævne, at Gatwick Expressen har betalt ekstra billetter for din luksus? Vi har betalt ekstra penge for, at det skulle være Gatwick Expressen, så det går hurtigere, og så det er mere luksus. Vi betalte 3 pund ekstra for at få Nu skal vi have mad i lufthavnen. Vi kommer igennem security og alt det der. Jeg spiller den lækker for. Så gutter, nu skal vi
lidt overspændt. Ja, virkelig. Vi glæder os rigtig meget til at komme hjem, og vi har haft en rigtig hyggelig tur. Jeg synes du ikke, det er en god vinkel til en kig? Jo, virkelig. Hvis jeg kunne lide video, så giv den en thumbs up, og husk at give et thumbs up for flere vlogs. Yndlingstingerne jo. Husk at trykke subscribe, hvis du ikke allerede gør det. Skriv en kommentar med om på det social video. Vi ses!